Forudsigelse af dommedag. Sådan lød opgaven, eller vi skulle i hvert fald finde ud af, hvor stor en meteor skal være, for at den kan fordampe alt vandet på jorden. For uden vand på jorden vil der ikke være liv. Så til at starte med, så skulle vi finde ud af, hvor meget vand der overhovedet er på jorden. Og det gjorde vi ved at regne jordens overfladeareal ud, fordi vi ved, at 70% af jordens overfladeareal er vand, fordi vand dækker simpelthen så meget af jorden. Og vi ved også, at havet har en gennemsnitlig dybde på 4 km. Men vi fandt på internettet, at jordens radius var 6,4 gange 10 opløftet i tredje. Og formlen for overfladeareal, det er den her. Så vi satte bare tallene ind, og så fik vi jordens overfladeareal her. For så at finde ud af, hvor meget af det der var vand, altså de 70% af overfladearealet, så gangede vi bare med 0,7 eller 0,70, og så fik vi så det her. Så der har vi, at 3,6 gange 10 opløftet i 8, det er så meget vandet fylder i overfladearealet. Men så for at finde ud af, hvor meget det sådan fylder med hvor dybt også, så gangede vi med 4, fordi det var 4 km dybt. Og så fik vi det så til 1,44 gange 10 opløftet 9 kvadratkilometer. Men så fordi vi gerne ville have det lavet om til liter, så gik vi fra kvadratkilometer til gange det med 1000 opløftet i tredje gange 10 opløftet i tredje. Og det var simpelthen for at kunne få det i kubikdecimeter, som er det samme som liter. Så vi fandt ud af, at 1,44 gange 10 opløftet 21 er simpelthen så mange liter vand bare på jorden. Og så skulle vi derfor finde ud af, hvor meget energi det kræver for at fordampe 1 kilo vand. Og vi fandt ud af, at det var 2,254 gange 10 opløftet 6 joule per kilo. Så meget kræver det simpelthen at fordampe 1 kilo vand. Og så for at finde ud af, hvor meget energi det kræver at fordampe alt vandet på jorden, så vidste vi jo, at vi havde så meget vand her på jorden, og at det kræver det antal energi at fordampe det. Og det man så gjorde, det var bare at gange de to tal sammen. Og så fik vi så 3,25 gange 10 opløftet 27. Så det er altså så meget vand, eller så meget energi, det kræver at fordampe alt vandet på jorden. Altså 3,25 gange 10 opløftet 27 joule for at fordampe alt vandet på jorden. Og så blev vi informeret om, at asteroiden vil ramme jorden med 50.000 meter i sekundet. Så lige nu der kender vi energien og farten. Og så i den her formel for kinetisk energi, det eneste vi ikke kendte, det var massen. Og vi vil gerne vide, hvad massen af asteroiden er. Så ligesom når man løser en ligning, så isolerer vi bare massen, altså m'et. Så vi satte tallene ind, som vi havde, og flyttede dem over på den anden side af det, som man normalvis ville gøre i en ligning. Og så fandt vi frem til, at massen af asteroiden ville skulle være 2,6 gange 10 opløftet i 18 kilo. Så det ville veje ret meget. Og så efter at vi havde massen, men vi så kunne finde ud af radiusen, fordi vi vidste her, at stens massefylde er lige med massen divideret med densitet af sten, og det vil så være farten, og så vil vi derefter få den her formel. Og så fordi vi skulle have radiusen, som indgår i formen her, så vil vi gøre ligesom før, hvor vi isolerer det. Men først så finder vi ud af her, at densiteten af sten er 2800 kilo. Og så dividerer vi massen divideret med densiteten. Og det bliver så til 9,29 gange 10 opløftet 14. Og det vidste vi så var lige med den her formel. Så derfor så satte vi det tal ind der. Og så skrev vi det her op, og så derefter kunne vi så bytte det om, så at vi vil isolere R herover, og så vil vi kunne få radiusen. Og det gjorde vi ved at tage kubikruden af 3 gange massen divideret med 4 gange pi og gange 2800. Og så får vi det så til, at radiusen skal være 60.000 meter, altså 60 kilometer. Så den radius, hvis den skulle fordampe alt vandet på jorden, ville den skulle have en radius af 60 kilometer. Og den energikæde, det så kommer med, det starter ude på vores atmosfære med potentiel energi, og så kommer det ind, og så bliver det til kinetisk energi, og så rammer det jorden, og så bliver det til termisk energi, fordi det skaber den her varme, og den kommer med så høj fart og meget varme, at det er det, der vil fordampe vandet på jorden. Men er det sandsynligt, at der kommer
en meteor med en diameter på 120 km. Det er det ikke rigtigt, fordi vi kan se på den her graf, at jo større de bliver, jo mindre er sandsynligheden for, at de kommer. Så vi kan se hernede, at en asteroide med en diameter i 10 altså 10.000 meter, vil der gå 100 millioner år før, altså mellem at de kommer. Og da den her asteroide, som skal fordampe alt vandet på jorden, er større, vil den være længere nede heraf, og så vil der så også være længere imellem dem. Og det er måske noget, der er sket før, at der er kommet asteroider, som har fordampet meget vandet af jorden. Ikke det hele, men i hvert fald meget af det. Men det er sket for flere milliarder år siden, og det er derfor, det ikke er så sandsynligt. Men det kan ske, og det er naturen, og man kan aldrig helt regne med naturen. Så man skal aldrig sige aldrig, men sandsynligheden er ikke særlig stor. Yes.